Hej alle. I dag der sidder jeg i den nok vildeste aflevering, vi har her ved Sand Jensen Automobiler i 2024. Kan I gætte, hvad det er? Til bilkenderne, så ved I det allerede. Det er Danmarks eneste Maybach S680 6.0 V12. Den kommer i den her two-tone lakering. Hold nu op, hvor ser den fed ud. Maybach er et af de mest prestigefyldte brands i verden, og med en startpris på omkring 5,5 millioner kroner er der heller ikke gået på kompromis med noget i den her S680. Lad mig give et par eksempler. Den 12-cylindrede motor på 6 liter og dobbelt turbolader yder altså 612 hestekræfter og 900 Nm. Alt læderet i kabinen, det er skåret, syet og monteret i hånden. Og så er den selvfølgelig også teknisk overlegen og fyldt med lir. For eksempel kan passagerdørene bagi åbnes og lukkes elektronisk med et tryk på knappen, enten fra bagsædet, fra nøglen eller fra førerens kontrolpanel. Selvom bilen måler hele 5 meter og 47 cm, så manøvrer den let, fordi den styrer på alle 4 hjul. Der er duftdispenser i kabinen med specialudviklede parfumer kun til Maybach. Denne fine Maybach har vi hentet hjem til en mangeårig kunde i huset og kommer til at køre på Københavns gader, så kan være I ser den. Skal vi også finde en bil til dig, så lad os hjælpe dig. Vi har drevet bilforretning i Tyskland i mere end 20 år og har derfor et kæmpe netværk, som ingen andre danske forhandlere kan matche. Se mere på vores hjemmeside, sandjensen.dk. Vi ses!